altså, den er lækker. Den kunne faktisk ikke særlig meget, den her. Jeg troede faktisk ikke, man kunne fucking mælkesnit op. Mit navn er Hannah Grant, og jeg er smagsekspert i dag på det bedste af det billige. Og i dag skal vi smage en af mine hemmelige yndlingsting i verden. Mælkesnitter. Altså en god mælkesnitte. Den skal jo have den der sådan helt skumbløde kerne. Lækker og cremet blød. Og så den der sådan mærkelig tynde kage udenom, som er lidt tør og lidt fugtig samtidig. Som har sådan en lille smule smag af appelsinnoter. Og så skal den selvfølgelig være sådan lækker og helt støbt i munden. Ikke sådan skilt. Og den må ikke være tør, den må ikke flikke. God, cremet, lækker, og så lige et hint af appelsin. Så er jeg lykkelig. Det er jo faktisk en af mine yndlingsting. Det er også godt. Det er min tømmermænds craving. Det er en mælkesnitte. Jeg har skammet mig lidt over det som faglært kok. At jeg elskede mælkesnitter så meget. Jeg hedder Hannah Grant, og jeg elsker mælkesnitter. Ja, så er det ude. Det er også lidt sygt, ikke? Nummer et. Den har den rigtige duft, ikke? Den der sådan lidt udefinerbare appelsinkageagtige kakao noget. Den har den der lidt mærkeligt tørre, fugtige måde, den skal være på. Og skummet ser jo også nogenlunde rigtigt ud. Altså, hvad nu, hvis jeg rigtig godt kan lide dem alle sammen? Altså, den er lækker. God tekstur i den der skum. Den sådan smelter hurtigt på tungen. Men den føles ikke mærkelig og skilt i munden, hvilket er godt. Kan jeg smage honning? Ikke rigtigt. Er den der? Måske? Who knows? Smager den godt? Ja, det gør den. Altså, den her mælkesnitte, den vil jeg spise i et splitsekund. Hvis den lå i kølemontren, så var det den, jeg 100% tog. Så den her, den får 4 point. Du må ikke smide dem ud, vel? For så spiser jeg dem lige bagefter. Altså, kagen ser tør ud til at starte med. Der er ikke lige så meget skum som i den første. Og det synes jeg jo allerede er et dårligt tegn. Den lugter lidt af studenterbrød. Det er måske meget godt. Lad os se, hvad den kan. Den kunne faktisk ikke særlig meget, den her. Og det var faktisk ikke særlig godt. Det havde jeg faktisk ikke troet. Jeg troede faktisk ikke, at man kunne... Må jeg godt bande? Jeg troede faktisk ikke, man kunne fucking mælkesnit op. Den ser sgu sådan lidt skilt ud. Det er som om, der er blevet lavet en skum. Og så er den ligesom blevet tørret lidt, hvor den ikke skulle være det. Og så har de lige klikket den der kage omkring der. Der er ikke nok af det der skum, synes jeg helt bestemt ikke. Jeg har en tør fornemmelse i munden. Jeg synes, skummet er mærkeligt og lidt sejt. Den er jeg ikke vild med. Den er faktisk overhovedet ikke vild med. Den giver det 2. Ja. Væk med den. Nummer 3. Altså allerede her, der ser den jo meget mere lækker ud. Der er meget mere skum i midten der. Og kagen ser egentlig også meget dejlig ud. Den er sådan lidt tykkere. Den dufter meget af kakao. Altså smagsmæssigt, så smager den også meget godt. Igen den der mærkelige tekstur af kage, men det som skal være sådan lidt fedtet og lidt tør og lidt fugtig og lidt mærkeligt. Men på den rigtige måde. Skummet derimod. Det er ligesom om, det også er lidt for fast her. Den er ikke sådan, man får ikke den der sådan luftige fornemmelse af sådan, lækkert. Altså smagsmæssigt, der synes jeg faktisk, den er rigtig god, den her. Og den ser også meget pæn ud, når man deler den. Altså, jeg er sgu lidt i dilemma, ikke? Fordi mundteksturen er mærkelig, men smagen er meget god. Og det, så kan det altså ikke blive til mere end 3'er. Så den må få 3 point. Ja. Den føles meget bastant i forhold til de andre, når jeg lige trykker på den. Dufter lidt af sådan, den har også lidt af sådan studenterbrøds vibe. Føles lidt tør på fingrene. Men det kan være, den overrasker. Det er virkelig underligt at spise en mælkesnitte med kniv og gaffel. Men en gang skal jeg være den første. Kagedelen, den er lidt for tyk. Og det der mærkelige tørre kage der, når det bliver lidt for tykt, så sidder det sådan i munden. Hvis kagen er meget tyk, så skal der være rigtig meget fyld i. Der er også meget fyld i, men det er bare, balancen er lidt overfæring. Skummet er en god tekstur. Altså, den er alright, den her. Kagen er lidt tyk. Det er lidt irriterende. Faktisk. Men den kunne godt knække, den her. Den kunne godt være på min liste over mælkesnitter, jeg godt kunne lide. Hvad var det, jeg gav den første? Altså, må godt lave en showdown mellem den første og den her? Må du gerne. Okay. Det er fordi, jeg skulle lidt i tvivl her. Altså, nu får man lov at kigge på dem ved siden af hinanden, ikke? Nummer 1 og nummer 4. Altså, den ser jo allerede lidt mere lækker ud, den her nummer 1, ikke? Lækker farve, der er mere skum i.
Jeg er slet ikke i tvivl, når jeg smager dem ved siden af hinanden. Men den her er så også god. Ja, et teknisk set, så vil jeg gerne give den her 4 og den her 5. Må I det? Okay, 1'eren får 5 point, og 4'eren får 4 point. Det var mælkesnittesmagning. Det var virkelig lækkert. Må jeg godt spise den her op? Ja. Ja. Okay. Men hvad var det? Der er jo en grund til, at de sidder på det marked der. Det er det, de er altså gode til. Jeg bliver nødt til at sige, at den har bare bedre tekstur og sådan noget der. Men den der. Den kan man også godt slippe afsted med. Ingen tvivl om det. Den til prisen, så kører vi med den der. 100%. Ja. Det var mælkesnittesmagning.